Det var en mega fed hyttetur. Ja, men henter Sofia en fucking luder. Fuck, min pik klør alligevel. Skider jeg fra, men det klør fucking hårdt. Vi ses lige. Ses. Hej, far Stein. Hej, far. Åh, hvad så? Puh, hæ? Ej, hvor du lugter. Hvad så, hvad der sket? Jeg kom til at bande lidt. Kom du til at bande lidt? Ej, lad os da lige få gjort. Nå, men det tager du den jakke af der, så vasker vi lige jakken der. Så kan du tro. Så, min dreng. Duft af søde ord.